Nu vil jeg gerne vise jer noget, hvor at jeg kan blive rigtig sur. Nu vil jeg gerne demonstrere hvorfor. Jeg hedder Anton. Vi kender ham. Det er fucking bøsse, du er din fucking bøsse, idiot! Nej, det er Lille Anton. Nå, du skal ikke kalde mig Lille Anton! Og det her, det er Vilas. Oh! Næste runde. Den her er wipeout-runden. Her skal han lave stunts, og Vilas skal så prøve at undgå dem. 3, 2, 1. Ding, ding! Og nu til hans specialangreb. Facebark, også kaldt Superman. Oh fuck. Nu skal du lære Superman. Og nu vil vi demonstrere Antons sureste fjes. Lille Anton, og du må ikke gøre noget. Fastspænding. Sureste fjes. Lille Anton til Lille Anton. Nej, jeg siger også noget specielt ord. Lille Anton, Lille Anton. Nej, det er ikke meningen, vi skal på runde. Lige meget. Nu. Okay. Sureste fjes. Ugen sureste fjes. Her kommer det. 3, 2, 1. Ding, ding. Men det er det så hvor længe skal det sådan en afsnit tage? Jeg kan se, at det plejer at tage sådan cirka. Det plejer at tage sådan cirka 3 minutter, sådan cirka. Derfor er vi ikke helt færdige, der går to. Ja, det er faktisk sandt. Ej, på en god tur. Han vidste det, fordi han har en mobil på. Ja, fuck yeah! Bum! Nå! Og nu vil Lille Anton angribe Vilas imens vi filmer ham. Angrib! Hvordan reagerer han? Får du fucking væk, så jeg laver det superangreb. Hallo, 3, 2, 3, 2, 1. Oh.